Goddag drenge og piger og hermed og velkommen til den her video. I dag skal vi lave noget som alle YouTubere gør, og derfor vil jeg også gøre det i dag. Vi skal draw my life, som I allerede har set ved at klikke på videoen, så lad os komme i gang. Hej alle sammen og velkommen til en Draw My Life video. Den 5.9.2001 kl. 16.08 på Odder sygehus, der blev en satans lækker og sød dreng født. Ja, og det var så mig, hvis I kunne gætte det. Så yes. Jeg var som lille meget nysgerrig, har jeg fået at vide, og jeg kunne rigtig godt lide at snakke rigtig meget. Jeg snakkede hele tiden. I børnehaven der elskede jeg at lege farmor og børn eller rollespil, lege ridder og prinsesse, politi og røver, den slags. Alt sammen noget, hvor man satte sig ind i nogle andre roller. Da jeg blev 2 år, så brækkede jeg desværre min arm. Eller var det så desværre igen? For det var nemlig det, der gjorde, at jeg mødte min første bedste ven. Og det var nemlig Oliver. Han havde nemlig brækket armen på samme tid. Vi startede så begge to på den samme skole, og vi sad oven i købet ved siden af hinanden den første dag. Jeg lærte meget hurtigt at skrive og formidle historier på en ordentlig måde i skolen. Så jeg begyndte at skrive en hel masse intetsigende historier. Altså historier, der ikke gav nogen mening, men de havde et plot, og historierne var der. Og det var det vigtigste. Jeg havde fantasien og evnen. Oliver og jeg var stadig rigtig gode venner, og efter skole var vi tit hjemme hos ham eller hos mig. Ofte så spillede vi PlayStation eller computerspil, når vi var sammen. En dag fandt vi så hans mors kamera og fik lov til at lave nogle små film med det. Der var godt nok nogle meget underlige plots, men det her med at vi selv skulle lave en historie og så vise det gennem en film, det var helt fantastisk, og jeg blev med det samme forelsket i det. Sammen sad vi så og redigerede ved hans computer og uploadede til hans YouTube-kanal, som I stadig kan finde, der hedder Ral8310. Det fik selvfølgelig ingen visninger, men videoerne var der, og det var det vigtigste. Men som tiden gik, blev vi desværre mere og mere forskellige. Han begyndte at spille mere computer, og jeg begyndte at blive mere kreativ. Og på den måde kom vi lidt væk fra det her med at lave film sammen. Og det var selvfølgelig mega ærgerligt. Til min 10-års fødselsdag, der fik jeg så min første telefon. Det var en Sony Ericsson Xperia, og den kunne altså filme, og det var altså kæmpestort for mig. Så sammen med familien lavede jeg også et par små kortfilm. Min interesse blev så større og større inden for videoer og film, og jeg kunne mærke, at jeg blev endnu mere forelsket i det. På min 11-års fødselsdag, så fik jeg så mit første kamera, et Toshiba Camillo P100. Med det kamera gik jeg for alvor i gang med at lave video. Det her var virkelig det, der satte mig i gang. Og grunden til at jeg fortsatte, det tror jeg faktisk er fordi det var noget folk roste mig for. Altså jeg har aldrig været god til sport, altså jeg prøvede fodbold, badminton og basket og et par andre sportsgrene. Men der fik jeg altid det samme at vide af træneren igen og igen og igen. Og det var altså, kom igen. Det er ikke godt nok. Prøv igen. Alle de her negative ting. Men med film, der blev jeg altså rost af venner og familie. De sagde, at jeg var god til det, og de kunne godt lide, hvad jeg lavede. Og der blev jeg altså ved. Jeg fik sågar nogle folk til at være med i nogle af mine større filmprojekter. Jeg begyndte nemlig her at beskrive manuskripter, og derfor kunne jeg ligesom spørge folk, om de ville være med til det. For ikke så lang tid siden, så købte jeg så et kamera. Et Sony Alpha 58. Og gang på gang, og oftere, får jeg at vide af folk, at det jeg gør er godt. Den sidste måned er mine subscribers altså steget fra 20 til 800, og det viser bare, at folk rigtig godt kan lide, hvad jeg gør. Så tusind tak for støtten. Jeg tror egentlig, at min pointe med den her video er, at hvis nogen er gode til noget, så fortæl dem det, i stedet for at fortælle dem, hvad de gør forkert. Tusind tak, fordi I gad så med på den her video, drenge og piger. Husk at følge mig på Snapchat og Instagram. Husk også at subscribe, og del, og like og comment. Og så ses vi i den næste video.